I gang skal vi spille Gang Beasts igen. Nå, ja. Hvem skal være det? Jeg tænker, jeg er ham her. Ja. Nu skal vi se, hvor godt ilden beskytter ham. Ikke også? Ikke også? Ja, det tænker jeg nok, det vi skal. Se, der er en mand, der står sådan en far i hovedet. Hov! Ja, det er lidt et tændt smelt i ild. Så, nu er det boksen. Jeg er den bedste bokser i hele Unox. Jeg kan ikke noget at sige det ord, det er svært. New York City. Okay. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Det må jeg skrive ned i kommentaren, hvis jeg gør. Okay? Hej hej. Du må ikke være her mere sådan. Du skal ikke være med mig. Du skal ikke. Du. Ha. Husk ikke at prænde baby af virkeligheden. Det begår lidt ondt. Nej, det er min hat. Ah, der er en kæmpe stor mand efter mig. Ved du hvad? Så det. Han strækkede med mig ned i helvede. Det var der nogen lille skid. Jamen, han var så lidt mærkelig. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg ved ikke, hvorfor han er. Men jeg ved, at jeg skal blive til en mærkelig figur nu. Jeg har lavet den her og den her. Jeg tager den her. Nej, jeg tager ikke den her. Okay, jeg tager tomatsmaderen. Alle kæmpe smaderne. Kyllingen med. Vinger. Hvor er han nu? Det er min yndlingsfigur, kyllingen vinger. Sidste gang jeg lavede Game Beast, der smadrede han kæmperne. Godt. Nu er jeg klar til at smadre alle tomaterne igen. Det var det. Sidste video hed noget med kylling er på banen gennem Game Beast smadrer alle kæmperne som tomater. Det var vist det, den hed. Jeg kan ikke helt huske det. Stop dog og irritere en lille træng. Nå, du er mere irriterende end mig, når jeg ikke har fået chokolade. Stop dog! Min hånd er stor og stærk. Tak! Hvorfor hjælpede han mig? Det var ham, der havde vundet sidste gang. Au! Det må du gøre næs! Det kan jeg ikke forstå, de gjorde. Nej! Det er mig, der vinder den her kamp! Det er mig! Jeg er lige begyndt. Hey! Så, jeg er lige begyndt at optage den her video. Så, dø din banankage. Jeg hader banankage og din banankage. Så kan jeg lære det. Og 1, 2, 3, og ja. Au for den, det må du gøre næst. Au for den. Jeg gemmer mig. Tror du, der er nogen, der kan se mig? Ah, det var der! Hey, nu kan du ikke se mig mere! Ja, jeg gemmer mig! Ah! Tidligere dag, der gemmede min kat sig bag gardinerne. Min storebror spurgte, om jeg kunne finde ham. Jeg fundede ham på 6 sekunder. Han var rigtig godt gemt. Han gemmede sig lige ved gardinerne. Så Hjælp mig! Hej, tak fordi du giver mig en hånd. Nu skal du ned. Smag på den der hende der. Ja, er det så rart? Nej, det tænker jeg nok. Nu kommer kæmperne. Luk døren! Det er svært. Au! Så. Det var godt nok en hurtig bane. Det er irriterende, at man ikke kan tage sprut i banen, når man kæmper imod dem der. Så vil jeg lige dø. Jeg kender måden at kunne skrunde på. Sprutterne kan ikke tage fat i bænkerne. Jeg får pletter over det hele, når jeg ser. På grund af altså, det der lys, som der kommer ud af kameraet. Det kan jeg se.
Au, nu løber jeg min vej. Jeg gider ikke. Du er godt nok irriterende og meget hurtig. Du er lige så hurtig som Flash. Supersonic og Flash. Hey, du skal du ikke. Du skal ikke. Nej, jeg skal ned i skraldespanden. Ja, sådan der. Min skraldespand. Nu skal jeg, du, jeg skal. Du må ikke. Hey. Jeg hader. Nu må jeg blive kørt over. Sammen med den her cola-ting, som jeg hader også. Jeg hader cola. Ned med det. Jeg kunne se mig. Hvad skete der lige? Det var ikke meningen, det var det andet. Ja, det var meningen. Det var i hvert fald ikke meningen, det her. Nej, yay. Du må ikke slå mig. Se, jeg ligger der. Nå. Jeg håber ikke, min kat kommer og forstyrrer mig ligesom sidste gang, jeg tog til den her kændisvide. Nå. Jeg hælder arbejde. Jeg hælder dem. Ham her. Han har lige så stærkt hoved, som jeg har. Det er godt nok en stor tyr. Man kan se, tidligere dage, der hvor jeg spillede Drunken bare på VR, der tog jeg tyrehovedet og smadrede folk ud af biksen. Det vil jeg have. Bare roligt, det var ikke. I virkeligheden, det var bare ved. Ha, jeg smadrede en lille dreng min ting. Hvad nu, det hedder en kejle? Jeg er ikke så meget til de ting. Hej. Hey, du skulle ikke. Hej. Tyren er bred. Jeg vil op. Au. Det kan du ikke være bekendt. Giv mig bekendtost. Nej, jeg tror ikke, det er bekendt. Giv mig bekendt. Det smager ligesom, når man putter løbesteg på et kædikken og spiser det. Jeg har lidt smagt det, for man nemmer smage hesten. Nå, nu begynder vi igen. Godt. Lad os begynde. Jeg er bjørn, og bjørnene, de er stærke. Okay? Ja, de er i hvert fald drunken bare. Jeg tror også, at bjørnehovedet tyder folk. Du er godt nok mærkelig dig der. Det er sket også sidste video. Jeg ved ikke, at det sker igen. Det var der, som jeg kaldte irriterende. Ej, du er irriterende igen. Det må man ikke være to gange. Det er ulovligt at være irriterende to gange. Ja, så sidder man lige her og siger, hejsa. Nej, nu skal jeg ud. Nu skal jeg kaste mig ud. Hvordan kunne det stå lige? Det giver ingen mening. Jeg tror, jeg tager kyllingkylle igen. Kyllinghylle. Eller var det kyllingkylle? Jeg tror, det var kyllinghylle. Det var det. Kyllinghylle er på banen igen. Det var det. Kyllinghylle er på banen igen i Game Beast. Smadre alle kæmperne som tomater. Det var den sidste video hed. Gå ned og tjek den ud. Op i hjørnet kan du skrive det altid. Når du trykker på pilen, og så skal du bare lige at trykke på søg, og så kan du søge det, som hedder. Okay? Åh, nej. Jeg gemmer mig. I kan ikke se mig. Okay, det kan de. Jeg er King Kong. Selvom jeg er en kylling. Jeg er King Kylling. Jeg er King Kylling. King Kylling. Yeah. Get this to happen. I'm gonna kill you now. Kill you now. I'm gonna kill you. Little boy with a mask on and a hat on. I hate you. You smell. Okay.
this chicken was like this chicken simmer did was what it did. Okay, then there. Yabik, Yabik, done this body. Nah, Yabik, done it. Let's get big. Yan monkey. Hey, blue kid. Nej, ikke den her gang igen. Ikke ligesom sidste gang. Jeg vil ikke falde derned ligesom sidste gang. Okay, hej. Det er sket også sidste gang. Au. Hey, det var ulovligt. Det må du ikke igen. Og så smadrer jeg dig. Ind i væggen med din store hat, der ligner en gul citron på dit hoved. Okay? Ja, nej, det må du... Jeg er fat i dit ben. Nej, jeg skal op. Jeg er fat i dig. Det var en uafgjort. Prøv at se, det er en kylling. Det er en mærkelig kylling. Ikke den her kylling. Det her er min kat, Bøllebob. Bøllebob Emil Kransau, det er det, min kat hedder. Okay? Det er ikke løgn. Og hvis I siger, det er løgn, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Så siger jeg bare, jeg er en kat, og jeg krasser dig et hoved af. Sådan er min kat ikke. Min kat er ikke en vild kat, han er en sød en. Sød lille hankat. Sådan, der er 11 år, og jeg synes ikke, der er noget, der hedder kat over. Nej, det må du kraftedeme ikke. Så smadrer jeg dig kraftedeme. Okay, det var heldigt. Ja, sådan der. Ind med jer. Ja, ham der vinder, kommer der ind. Nej, ham der taber, kommer der ind. Ja, det er det, der sker. Ham der taber, kommer der ind til døde. Ham der taber, kommer der ind til døde. Nej, det må du ikke gøre. Så bliver jeg præget på dig. Slip mig. Eller jeg dør. Nå, han var godt nok ikke stærk. Han sagde bare, yeah! Det er med krigen, kæft. Okay, Bølle kommer ikke ind den her gang. Det tror jeg, jeg kan gøre. Og hvis han gør, så er det lidt irriterende. Mander. Jeg hader de, mand. Væk for evigt. Jeg har en jernpæl i hånden. Det tror jeg ikke, de ved. Men jeg synker. Min jernpæl, den synker, fordi det er sådan noget klister tykker i det her. Så til at vi fejrer. Er han? Kylling var stærkere end den her kat. Hvorfor? De døde begge to før. Hej. Husk at like og subscribe.